Breaking news. Vi skal til valg alle sammen den 24. marts. Det er en tirsdag, bare så du ved det. Fordi hende der Mette der, vores statsminister, hun har endelig trykket på knappen. Og jeg er spændt, skråstreg nervøs, må jeg indrømme, fordi jeg er lidt politisk nørd. Jeg har fulgt meningsmålene de sidste års tid, måske meget intenst. Og jeg synes, i en lang periode har det stået klart, at vi skulle have en borgerlig regering. Spørgsmålet var egentlig bare, hvem skulle lede den regering? For der er ikke rigtig nogen af dem, der har turde stille sig frem som statsministerkandidat. Men nu er alt op i luften. Moderaterne var på vej ned under spærregrænsen, og nu er de på vej frem igen. Jeg synes, det er mindblowing. Og det omhandler lidt om det budskab, jeg gerne vil give dig, inden du går ud og sætter dit kryds. Og det er, lad være med at stemme ud af frygt, men stem ud af fornuft eller princip, eller noget, der giver mening, og ikke fordi du er bange. Vi mister ikke Grønland til Trump. Rusland kommer ikke at invadere Bornholm eller Danmark. Og alle de der narrativer, som vores nuværende regering sidder og prøver at skræmme dig med, fordi puha, stem på os, ellers går det galt. Og det virker. Det virker. Altså, jeg er måske lidt sortseende, men mennesker er flokdyr. Det er vi altså bare. Vi er sociale væsener. Men desværre, jo mere vi samler os, jo dummere bliver vi kollektivt. Bare se på meningsmålingerne. Altså, jeg kalder ikke dig dum. Jeg kalder ikke dig som individ dum. Jeg siger bare, at der sker dumme ting, når mennesker samles og sætter krydser ud for partier, som truer og har varm luft og altså... jeg ved ikke, hvordan jeg skal definere det. Anyways, det er også lige meget. Jeg siger bare til dig, du skal ikke stemme ud af frygt. Du skal ikke stemme, fordi at stem på Mette, mor, ellers så sker der grumme ting og sager. Lad være med det. Stem. Hvis du stemmer Socialdemokratiet, så håber du har en god grund til det. Eller uanset hvilket parti du stemmer på, så håber du har en god grund til det. Også hvis du er sofavælger for den sags skyld. Det må jeg også. Ej, jeg har ikke respekt for sofavælger, må jeg indrømme, men jeg har respekt for dem, der stemmer blankt. Fordi de har det mindste tilkendegivet, at de ikke er tilfredse med det, der er på udbud. Men nu kigger jeg lige på den seneste meningsmåling fra Voxmeter. Og jeg kan se, at Socialdemokratiet de falder en del siden sidste valg, men de er på vej frem igen i forhold til endnu tidligere meningsmålinger. Og det samme gælder både Venstre og Moderaterne. Så Moderaterne, som jeg ser det, var noget af et fejlslående projekt. Og det er jo kun på grund af, at det er min holdning det her, at vi så Lars Løkke rejse til USA og forsvare Grønland og danske interesser, at han ligesom hiver sit parti op igen. Og al respekt for Lars Løkke, han er en dygtig politiker på visse punkter. Men det er igen tilbage til det der med, at folk de stemmer ud af frygt, og ikke ud af fornuft. Altså, Lars Løkke har siddet i regeringen i 22 år. Skal vi ikke prøve noget nyt? Anyways, hvis du overvejer at stemme Borgernes Parti eller Alternativet, så skal du måske genoverveje det. Ikke fordi der er noget galt med de partier, så jeg ved godt, hvem jeg ville vælge de to, hvis det var det, der jeg skulle stemme på, men de ligger begge to under spærregrænsen ifølge meningsmålingerne. Så det bliver lidt spændende at følge dem og se, hvad der sker der. Selvfølgelig er du meget ude på højrefløjen, så kan en stemme på Borgernes Parti jo udløse 4 mandater i stedet for bare 1 hos et andet parti. Så det er så også værd at overveje, men pas på stemmespil. Dansk Folkeparti, Morten Messerschmidt har gjort det godt, men det er som om, at vinden er gået lidt ud af sejlene nu, fordi de har ikke så meget fremskridt i meningsmålinger, som de har haft. Og hvis man kigger på Venstre og SF og Liberal Alliance, så slår de meget tæt om at blive det næststørste parti. Det synes jeg også er spændende. Ikke fordi jeg er biased, jo gud jeg så. Jeg ved godt, hvem jeg hæpper på, men det skal ikke indflyde din stemme. Jeg synes bare, at det er spændende at se, hvem af de 3 partier, der ligesom kan indtage pladsen som det næststørste parti på Borgen. Det eneste parti, jeg synes, der ligger sådan relativt stabilt igennem alle meningsmålingerne, det er Danmarksdemokraterne. Og dem var jeg skeptiske for i starten, kan jeg huske, både dem og Moderaterne, for jeg tænkte, kan man virkelig bygge et helt parti op, baseret på én person? Det var fordi Inger Støjberg var populær, eller hadet, afhængig af hvem man spørger. Og der blev bygget et helt parti op rundt omkring hende. Og det samme med Moderaterne. Jamen, Lars Løkke er også populær, skråstreg upopulær. Og hele Moderaternes succes, eller mangel på samme, kunne jo kun peges på Lars Løkke. Men de gør et eller andet rigtigt. Og hvad det de gør, ud over deres navn, det ved jeg ikke, men de gør noget rigtigt. For at komme med en sammenligning, jeg interesserer mig for politik, men jeg interesserer mig også rigtig meget for religion. Endnu et meget betændt emne, I know. Men det jeg går op i, det er, jeg er ligeglad med, hvad folk tror på. Jeg går kun op i, hvorfor I tror på det, I tror på. Har I en god grund til det? Og det er det samme politisk. Stemmer du, fordi at det kilder i maven, fordi det føles rigtigt, fordi sådan stemmer min mor? Eller har du en valid, undskyld, jeg bruger ordet valid, det er måske lidt groft, men har du en valid grund til at stemme? Fordi demokrati, det skal vi værne om, vi skal deltage i det. Jeg kan kun bede om
interesser lidt for det. Ud og sætte et kryds, fordi du skal ikke stemme, som du plejer. Du skal stemme, fordi lige nu og her, så er det rigtige for dig, og i forlængelse for Danmark. Anyways, god valgkamp til alle partierne, undtagen Alternativet, og så ses vi på den anden side. God dag til jer. Hej.